Velkommen til Hypnosens Magt, programmet, hvor alt kan ske. Mød den fodboldglade oldboy-spiller Mik, når hypnotisøren Jakob Strakosa gør ham til den nye stjernespiller hos Real Madrid. Det tror Mik i hvert fald selv. Hold kæft. Se her i stadion. Hvordan er græsset herinde? Blød, dejlig, lækker. Når jeg når et, så er det afgørende straffespark mod Milan. Se Hypnosens Magt torsdag kl. 20 på Kanal 5.